Velkommen til NordicBet Liga-magasinet, programmet, der giver dig det komplette overblik over landets næstbedste fodboldrække. I denne omgang ser vi på 10. spillerunde. Vi starter med sidste uges første tv-kamp, opgøret mellem Vejle og FC Roskilde. Og kampens dommer, lad os også lige få præsenteret ham. Han hedder Jesper Nielsen. Beck Hills ikke offsides. Justinussen prøver at finde rum, og det bliver til en afslutning mod forreste Stein Grothøjsen med redning, og i anden instans bliver der lige nok hældet væk af Amundsen. Her igen Bakises afslutning. Det er jo fornuftigt at prøve at sparke gennem Mølgaards ben, som han jo prøver, og det er faktisk rigtig godt taget af Grothøjsen her. Fører til noget. Nu mangler han hjemme. Den amerikanske stopper Lukas Jensen trykker på speederen. Indlæg! Måske kommer der noget herfra. Hjemmeholdet. God takter. Chance Lukas Jensen, som bliver formøblet. Her ser vi, sætter sig igennem, dribler igennem. Alt for let. Roskilde-spillerne, men også, vi må også rose ham. Godt indlæg. Og selvfølgelig skal Lukas Jensen som minimum ramme målet. Selvom der står mange spillere foran ham, så er det en rigtig, rigtig skidt afslutning. Men godt lavet af Malte Amundsen. Der var noget af det, vi efterlyste med fart og sætte sig igennem og slå et kvalificeret indlæg. Dukken faldet. ikke helt. Altså, det lyder lidt som målmandslotion. Man skulle kunne sidde med Peter Kær. Her er chancen til Vejle. Og så er der mål. Den er vinket inde. 1-0 Vejle. Jakob Schoen. I en ny hængende angriberrolle. Lidt profiterer han af. Kommer den igen. Der er lidt klumpspil. Vejle får samlet godt op. Roskilde er ikke aggressiv. Og så en rigtig flot bold tilbage. Altså, der skulle Frederik Wang nok have været ud, men det kommer han så ikke, og Jakob Schoen kan sådan kaste sig frem med to under prikken i kassen. Og Ramadani. Den går hele vejen over til Grinde. Det var egentlig også meningen. Så går han ind i banen, lægger den under med solen. Afslutning Amundsen, der bliver blokeret. Mere Amundsen, og så kommer Vang. Men måske også redder et mål. Finn Bogason vil tilbage i Superligaen. Her spiller han Krin op. Kur har taget sin egen chance. Spiller Krin rigtig godt op. Robert Larsen. Og han prøver med chip. Krin. Så lægger han den fra til Montiel, der afslutter. 2-0 Vejle. Indskiftet Montiel. Og Kryn, han sætter fart. Vi kan se, sætter lidt Roskilde-spillerne. Godt overblik til Montiel, der bare pisker den i kassen fra kort afstand. Utageligt for Frederik Wang og 2-0. Og det kan godt se svært ud for Roskilde nu at komme tilbage på. Men det fortjener også ros at vinde alligevel. Og det gør de nu med 2-0. Samme torsdag aften bliver der spillet endnu en runde i NordicBet Ligaen. Hængepartiet Viborg-Vendsyssel fra 8. spillerunde. Og lad os da bare få højdepunkterne fra den kamp også. Vi er tilbage til Christian Sørensen. Chippet indlæg, den har de ikke styr på derinde. Og så er der opfølging og scoring. Viborg bringer sig frem ganske kort ind i kampen. Efter bare 3 minutter af hjørnespark, som Vendsyssel ikke har styr på. Så er de allerede nu med kurs mod en sejr. Peter Friis Jensen, den tidligere Viborg-målmænd, kan ikke forstå, at der ikke bliver taget bedre fat. Jeg tror, det er Brandhoff, der får sat den ind til sidst. Han bliver først blokeret der, og så ud til Christian Sørensen igen. Og så står Jeppe Grønning altså fuldstændig alene. Og så en retur, jamen, så kommer han og knalder den ind. Det er sådan en sæson, hvor alting kører for Frederik Brandhoff. Han har scoret i alle de 5 sejre, Viborg har fået i den her sæson. Det er her således hans 6. sæsonmål. Jakob Blåbjerg med et raid indmåde med Saoud. Fin afslutningsmulighed, en stor chance til hollænderen, men Baskom. Og super godt indlæg til Saoud på forreste stolpe. Er en super redning af den unge keeper. Ogude. Der ligner en hånd på fra Ogude, der banker på kassen. Hjørnespark. Stor redning fra Balkom. Fantastisk spark. Kun at spiller på tværs. Ugule kommer ind i banen og rammer den der fantastisk.
en svæver simpelthen og drejer i luften. Ja, det er knæet, bolden rammer her, hvor den tager det lille hop. Fra vores vinkel kunne det have set ud som hånden. Den eneste hånd, der kommer på, det er Ellery Bolcoms. Minimum 3 minutter til den her første halvleg, får vi at vide. God bold dybt til Mikkel Akker. Der har lidt plads at operere på. Akker går venstre om, det er glimrende lavet af Mikkel Akker, men også godt set af Peter Friis Jensen. Stillingen nede i venstre hjørne, som den vil se ud, hvis Viborg vinder kampen. Jamen, den er de vil gå nummer et. Det her er løfterigt. Christian Sørensen! Stor mulighed til Christian Sørensen, der finder plads herude i venstre side for trykket af. Ja, det er rigtig godt spillet af Sil. Kommer med, og så sparker han på målen. Måske en lille smule selvisk. Der er ikke super god vinkel til at score derfra. Jeg tror, Akker står på bagerstolpe, og vi vil meget, meget gerne have den pasning. Ja, ser vi flere af de max-aktioner. Godt løb. Sil dybt. Sil tæt på at gøre det til 2-0. Og så kommer Sil i et super løb. Og der skal han næsten ramme målet derfra. Men igen, max-løb ind i straksforfældet. Det er enormt svært at forsvare imod. Det indlæg får lov at passere hele vejen til Abu Ali. Messaoud med god træk. Messaoud med en dårlig afslutning. Han er med til at skabe en stor mulighed. Det er ham, der har haft de to største tilbud i kampen for Vendsyssel. Rigtig, rigtig fin hæl her. Abu Ali og så der. God sparkefinte. Men så får han ikke noget fart på afslutningen overhovedet. Ogute får taget bolden med rundt om Kramer. Bunde kommer tilbage. Ogute viser styrke. Ogute viser fart. Og næsten den skarpe, der skal til for at bringe Vendsyssel tilbage i opgøret. Balkum. Ja, han erobrer ned Ogute, og så er der bare en vej. Bruger sin krop fantastisk godt. Men bliver presset lige til sidst, så han kommer lidt for tæt på målmanden på selve afslutningssituationen. Men også en rigtig, rigtig fin redning. På grund af Alexander Fischers skade, så har han været lagt ned på bakken. Der er ikke frispark her. Det er en stor mulighed. Sjæl tager sigte. Og Peter Friis er i vejen. Messaouds rundt om landsmanden Kramer og Ogute. Badkom kommer ud, men mistimer det den her gang. Blåbjerg bærest Konaté, der hælder på tværs, og så er den der. Wissam Abu Ali udligner for Vendsyssel. Viborg har forsømt at bruge deres muligheder. Meget, meget flot hættet tilbage også. Den er ikke helt let at hætte tilbage til en god situation, den der. Det er vigtigt for OB, Lejesvinden, at få gang i karrieren igen, men også få gang i målscoringen. Han havde ikke scoret i 15 kampe, inden han åbnede sin scoring i 9-0-sejr mod Kjellerup i pokalen. Der lavede han 2 mål. Sørensens indkast er fint. Det bliver hældet på tværs, så der kommer netop Sivbæk. Smider han det den anden vej. Godt sluppet af Abu Ali. Slutfløjt i Viborg. Det bliver til en deler mellem oprykningsfavoritterne. Vendsyssel er klart længst fra at kunne indfri den forventning lige nu. Fredag var der så igen 10. spillerunde på programmet, videre HB Køge. Og her lagde udeholdets Jubril Adidari ud med en scoring i 36. spilleminut. I anden halvleg kom hjemmeholdet også på tavlen, målscorer Nikolaj Akker. Det så umiddelbart ud til, at udeholdet ville snuppe sejren, da Magnus Hauser sparker bolden igennem benene på en forsvarsspiller og ind i kassen. Men, gode gamle Kim Aabæk ville det anderledes, frispark uden for feltet. Og sådan hammer man bolden i kassen til 2-2. Viborg var i ilden igen om søndagen, og det var de nede i Næstved. Og her var det hjemmeholdets Rafaelsson, der efter 25 minutter bragte Næstved på 1-0. Efter en god halv times spil var det stolpe ind for udeholdet. Emil Sjæl bringer Viborg på 1-1. 54 minutter spillet, straffespark til Viborg, og Christian Sivbæk sparker den hamrende sikkert ind til 2-1 til Viborg. Næstved skutter for point med fra kampen. Et gennemført godt kontraangreb, og Ibrahim Lahr hamrer bare bolden ind. 2-2 i 89. 20. minut. I Nykøbing var Vendsyssel på besøg, og de tog for sig af retterne. 10 minutter spillet. 1-0 til gæsterne. Målscorer Lasse Steffensen. Dagens hovedperson hed Wissam Abu Ali, og efter 36 minutter gjorde han det til 2-0 til Vendsyssel. Sidste scoring faldt efter 62 minutter. 3-0 ved Wissam Abu Ali. I Fredericia viste gæsterne fra Fremad Amager, hvordan man spiller rigtig fejende flot kontrabold. 44 minutter spillet og 1-0 ved Svend Blummel. Og der er bare spillet 1 minut, da det her sker. Endnu et kontraangreb fra Fremad Amager. Bolden ender hos Samson Iete, der gør det til 2-0. Fredericia de lykkedes med at svare tilbage, men først meget sent i kampen. 3. minuts overtid. 1-2 med Nikolaj Kirk, og det var kampens resultat. I kampen mellem Kolding og Skive var der masser af mål.
Bare 7 minutter spillet og 1-0 ved hjemmeholdet Simon Schmidt. Kolding de nåede at komme på 2-0 lige en pause til en målscorer Morten Hansen. Der var bare spillet 4 minutter af anden halvleg, da Skive reducerede. Mikkel Jespersen på straffe. Men Kolding havde ikke tænkt sig at give sejren fra sig. 74 minutter spillet, og Dennis fra Slagic til 3-1. Skive bed dog godt fra sig, og 6 minutter før tid kom der spænding tilbage i opgøret 3-2 ved Sebastian Grønning. Det blev dog Kolding, der løb med alle 3 point, straffespark i overtiden, og det omsætter Rune Nautrup 4-2 til Kolding over Skive. Her en oversigt over rundens resultater, uafgjort mellem Næstved og Viborg, en vigtig sejr til Vejle, og så er Vendsyssel for alvor tilbage på sporet med 3-0-sejren ude over Nykøbing. I den samlede stilling topper Viborg stadig, men det er meget tæt, og Vejle har trods alt en kamp i baghånden. Læg lige mærke til, at Vendsyssel buller fremad. Holdet lå ellers og rodet rundt i bunden for blot få runder siden, men pludselig er oprykningskampen ikke langt væk fra Superliga-nedrykkerne. Der er masser af god bold på menuen i weekenden fra Danmarks næstbedste fodboldrække. Vil du se Nordic Bet Liga-bold fra sofaen, så er det Viborg-Kolding lørdag fra kl. 13.15 på TV3 Sport og på Viaplay.